Hej vandmand! Rigtig glædelig jul og godt nytår! Så blev det december måned, og du er sikkert rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så starter jeg med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så send mig en besked ved at klikke ned i hjørnet, og så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til vandmand, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din måne og ascendanttegn, fordi nogle måneder, der vil de resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så synes jeg bare, vi skal se at komme i gang, fordi det er jo en spændende måned for vandmanden. Det første kort, du har fået, det er tre svær. Og tre svær handler altså om en situation, der ikke er helt er gået, som du havde håbet på, regnet med, troet på. Vi har dit hjerte, som i den grad er i fokus, hvor har det store gule hjerte i baggrunden, og så har vi det lyserøde hjerte her. Så der er altså virkelig nogle følelser, der skal bearbejdes. Du er lidt sortseende, du tænker ikke særlig positivt omkring den her følelsesmæssige situation, og du kan ikke rigtig se mulighederne. Du føler dig taget lidt ved næsen, fordi vi har den lange næse herovre, så du føler dig altså lidt snydt, du føler dig lidt bedraget, og du ved ikke rigtig, hvad der er op og ned længere. Du skal altså lytte til din eget visdom, til din egen stemme herinde i hovedet, og du har lidt svært ved at se tingene klart, og det kan jeg godt forstå, fordi det er en meget følelsesmæssig situation, som du står i. Vi har spørgsmålstegnet hernede, som sætter spørgsmålstegn til, skal du blive i det her partnerskab, eller skal du forlade det? Det her, det er ikke nødvendigvis et kærlighedspartnerskab. Det kan lige så godt være i forhold til et venskab, i forhold til en arbejdsrelation, i forhold til en arbejdspartner, en samarbejdspartner. Men der er altså noget, der har bragt forholdet på spil. Der er noget uærlighed, der har ramt dig. Der er nogle skjulte ting, der har kommet op til overfladen. Og det gør altså, at du føler dig taget ved næsen, du føler dig snydt. Altså alt det, der står med småt i en kontrakt, det er de tre svær. Så du skal ligesom gøre dig op med, skal du fortsætte i det her partnerskab, skal du fortsætte i det her parforhold, eller er det på tide, at du skal gå nye veje, men det er kun én, der kan tage den her beslutning, og det er dig. Og hvad vil du så gøre? Hvilken retning vil du gå? Og hvad føles rigtigt for dig? Det er en beslutning, kun du kan tage. Når det så kommer til alt, så er du nødt til at træffe en beslutning, fordi du kan ikke fortsætte med at have det på den her måde. Vi har de to mønter, og tingene er ligesom jongleret i ring. Tingene har kørt i evighed, fordi vi har evighedstegnet 8-tallet hernede, så tingene har ligesom bare kørt i ens smøre. Og nu er det altså på tide, at der kommer andre boller på suppen. Det er på tide, at du tager ansvaret og tager en beslutning om, at der skal ske noget nyt. Og du surfer altså videre. Du er på vej videre ud mod det blå. Vi har vandet herude i baggrunden, og vand det følelser. Så endelig begynder din følelse at blive mere stabile her i december måned. Der kommer mere ro og orden på tilværelsen. Vi har de gule farver. Gul kommer med varme, glæde, harmoni og lykke, men det er altså en beslutning om, at du vil have mere lykke i dit liv. Så har vi altså giftslangerne, som snor sig om håndledet på manden her. Men han har altså kontrol over den giftige situation, over den her situation, så gør op med dig selv, hvad vil du bruge den her situation til, så den kan styrke dig, så den kan gavne dig. Brug den her frustration, den her vrede, om du vil, til noget konstruktivt, så du kan komme fremad, fordi fremad, det skal du altså nok komme i, men det kræver altså, at du træffer valget om, at du vil fremad. Vi har i næsen, der har vi det her træ, der nærmest vokser ud af ham. Så det er ligesom om, at der vokser en masse idéer heroppe i dit indre. Der vokser en masse idéer, og de her idéer får lov til at forplante sig her i december måned. Når det så er sagt, så er der altså virkelig åbnet op for sluserne rent kærlighedsmæssigt, fordi du har altså bærernes konge, så der er altså
der åbner sig altså nogle nye arbejdsmæssige forhold. For nogen handler det altså om, at du møder din livspartner. Bærernes konge, han er enormt følsom, han er i balance med sig selv og sine følelser. Vi har, jeg ved ikke om du næsten kan fornemme, men det er hans vinger, han er siddende på hovedet. Så jo mere positiv du er, og jo mere konstruktiv du er, op i dit hoved i forhold til dine tanker, jo bedre kan du flyve, jo længere kommer du med de her visioner, du har omkring livet. Og læg lige mærke til, hvordan at der nærmest springer et vandfald ned her i det her bæger, som er fyldt med guld. Og vi har altså også øjet hernede i bæret, så der er altså nogen, der har øje på dig, og du føler, at dit liv er fyldt med guld og rigdom. Du har så meget at glædes over, men det er ligesom om, at der skal tages en beslutning om, at du er nødt til at åbne dit hjerte, du er nødt til at acceptere den her kærlighed, at du er. Måske er du faldet pladask for en person, og det vil du ikke erkende over for dig selv, så derfor starter du måneden med at være trist og grå, og så tager du beslutningen om, nu tager jeg chancen, nu tager jeg chancen, nu erklærer jeg min kærlighed, nu gør jeg noget ved den. Og her der har vi altså så bare den lykkeligste mand, der er fuld med vitalitet og en masse glæde og harmoni. Og hvad har vi ellers? Altså, der er så mange fantastiske muligheder. Så selvom du står i et følelsesmæssigt kaos, så er der er ikke den grad nye begyndelser til dig her i december måned. Vi har de grønne farver heroppe i baggrunden. Altså i det hele taget, hele baggrunden her har et snært af de grønne farver. Grøn, det er tegn på håb, så du begynder altså virkelig at se lyset for enden af tunnelen. Men det er dig, der bygger broerne. Det er dig, der skaber den her fremgang, fordi du vælger at handle på dine følelser. Så uanset om der er tale om et partnerskab i kærlighedsmæssig sammenhæng, eller om det er en arbejdsrelation, et arbejdsprojekt, så er det altså nu her i december måned, at du bør skride til handling og gøre noget ved sagen. Det næste kort bekræfter er egentlig bare det, som jeg har sagt. Vi har vinduet her, som er en cirkel. Cirkler symboliserer afslutning af cykluser, som i den grad er i fokus her i december måned. Du er blottet, du er i dit reflekterende hjørne, du tænker rigtig meget over dit liv og hvilken retning du skal gå. Du leder efter den røde tråd, og du prøver virkelig at mærke efter, hvordan du har det. Der er seksualitet og hvad hedder det, lagengymnastik på tapetet her i december måned, og måske også en mulighed for at få et barn. Så hvis ikke du ønsker at blive gravid eller at gøre din kæreste eller din elsker gravid, så skal der altså lige passes lidt på derude. Men du beskuer altså tilværelsen, og der er altså en særlig person i spil her, fordi vi har i det her tilfælde er det en mand i en ramme, som hun sidder og funderer over, men det kunne lige så godt have været en kvinde. Det er jo en generel læsning. Så har vi altså også aben hernede, som er den røde tråd, så jeg har altså også lyst til at sige til dig, husk lige at komme ud og vifte med ørerne, komme ud og have det lidt sjovt, og slå dig lidt til trævs, fordi hvad hedder det, for ellers bliver det altså lidt surt. Vi har altså også manden heroppe, som altså også tænker over situationen, og der er ligesom et bindeled, så måske der taler om et partnerskab af tre personer, et trekantsdrama, som spiller sig ind her i december måned. Det er i hvert fald enormt vigtigt at komme ud og have det lidt sjovt, så du kan finde den røde tråd i livet igen. Men du er i fokus i hele den her cyklus. Det er dig, der sidder i midten af vinduet her.
Og du er nøgen, du er smuk, du er fantastisk, og husk at tro på det selv også, hvor fantastisk du er. Det næste kort, du har fået, det er mirakelenglen. Åbn dit hjerte og forvent et mirakel. Så virkelig det her med, hold op med at være så pessimistisk. Åbn dit hjerte, stol på den her nye begyndelse, stol på, at gode ting også sker for dig, og selvfølgelig gør de det. Ukuelighed løfter op over trængslerne, så det er et spørgsmål om, at du skal tage en beslutning om at gå op af den her trappestige og åbne døren til den her nye begyndelse. Vi har månen. Månen handler om at stole på sin intuition, så mærk efter, hvad føles rigtigt for dig, og så gå den vej. Så har du fået sensualitet, apropos lagen gymnastik, så virkelig udtryk din sensualitet ud og vis verden, hvor fræk og hvor sexet du er. Og så har du haft bekymringer omkring dine børn, så vid, at dine børn, de er beskyttet, og universet hjælper dem i den grad her i december måned. Der er altså også noget med at se tingene for, hvad det er, fordi kortet illusion, tager sandheden ind, handler altså om det her med, at nogle gange nægter vi at se tingene for, hvad de er, og derfor bliver vi ved med at gå tilbage til en fuser. Så der er altså nogle sandheder, der går op for dig her i december måned, og de her sandheder gør altså, der åbner sig en helt ny begyndelse for dig. Og det sidste kort, du har fået, det er originalitet, hvad din egen frontløber. Så virkelig, du skal ikke være bange for at flyve solo. Du kan sagtens håndtere alt det her, men der sker meget inde i dig her i december måned. Jeg har trukket en krystal til dig, og du har fået en tanzanit. Klar til at elske igen. Du er helet nok fra fortiden til nu at åbne dit hjerte for en ny kærlighed. Amen altså, der er jo ikke et øje tørt. Kære valgmand, må du få en helt igennem fantastisk december måned. Jeg glæder mig til at høre om din jul og dit nytår. Og smid endelig en kommentar, hvis du har lyst til det. Del opslaget, hvis du har lyst til det. Og ellers så ses vi igen i januar til endnu en læsning. Ha' det dejligt. Hej.